Køb Trier Gaming bamser, plakater, pickaxes, trøjer, hyggehoodie og en masse andre fede Trier ting ind på min hjemmeside triergaming.dk. Det er det øverste link i beskrivelsen. Det som der sker her i Minecraft, sker altså her i virkeligheden. Der er 4 slotte, som vi skal gå ind i. For hver slot vi går ind i, bliver det vildere og vildere. Så følg med i videoen, fordi det bliver rimelig vilde ting, som vi skal her i virkeligheden. Åh nej, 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 nej. Slot nummer 1. Der skal jeg først gå ind i, og så sker der noget i Minecraft, som jeg så skal lave i virkeligheden. Åh nej, og prøv lige at se de der kæmpe slotte der. Jeg glæder mig virkelig ikke til den der diamantslot-ting med TNT på os. Åh nej, jeg kan vide, hvad der sker der, som der så sker i virkeligheden. Men jeg skal gå over til slot 1 nu. Er I klar til, vi går ind? 3, 2, 1, nu! Oh my god, oh my god, oh my god. Hov? Hej, Bo. Hej med dig, Emil. Kan du se de to ting, som er på væggene? Ja, der er en spand vand, og så er der et æble. Lige præcis, et æble. Men Emil, kan du ikke fortælle mig om en anden frugt i stedet for et æble? En pære? Nej, altså et frugt, du rigtig godt kan lide. En appelsin? Lige præcis. Du skal simpelthen spise en appelsin. Yes! Oh my god, jeg elsker appelsin. Men du skal fange appelsinen i en skål med vand. Nej. Så hvis du tager en skål og putter vand i skålen, og så tager du appelsinen i skålen, så skal du fange den med munden. Ej, nej, nej, jeg bliver jo mega våd i hovedet. Nej, nej, nej. Her er der en skål med vand i, hvis I kan se det. Og så er der en appelsin. Og den her appelsin, den skal så ned i vandet her. Og nu skal jeg så fange den her appelsin med mit hoved. Jeg ved ikke lige, hvordan vi gør det her. Okay, jeg prøver. Nej, hvor blev jeg våd, altså. Jeg ved ikke, om I har kunne se det, men prøv lige at se de tatoveringer, jeg har på armene. Det er Mikkel, der har lavet dem, og så et hjerte på ryggen. Ja, det synes han, jeg skulle have på. Nå, men vi skal altså videre til slot nummer 2, og det her, det glæder jeg mig virkelig ikke til. Det gør jeg virkelig ikke. Okay, er vi klar? 3, 2, 1, nu går vi ind. Hej, hvem er du? Jeg er den farlige ildvogter, mor. Hey, hvorfor står du og griner? Nej, undskyld. Jeg synes bare ikke rigtigt, du virker særlig uhyggelig. Hvad mener du? Jeg er da mega uhyggelig. Jamen, prøv lige at se det tøj, du har på. Du har en and som hoved. Hvad er det, jeg skal i Minecraft nu, som så skal ske i virkeligheden? Nå, jamen det eneste, du bare skal gøre, det er at trække i håndtaget. Er det det eneste? Skal jeg bare gå hen og trække i håndtaget? Ja, du skal bare trække i det der lille håndtag. Okay, jamen så gør jeg da bare det. Okay, 3, 2, 1, og nu! Nej, der er ild! Okay, det der, det var rimelig vildt. Der var ild. Nu tænker jeg altså bare, at vi lige skal gå videre til næste slot, fordi det her, det virker til at blive rimelig vildt, og det bliver kun vildere og vildere fra nu af, og vi mangler 2 slotte, så jeg synes altså bare, at vi skal gå ind i næste slot. Hold da helt kartoffelmos, altså, der var ild, der var bare ild og ild og ild. Jeg er rimelig overrasket over, at brændalarmen ikke gik i gang i mit hus, altså. Vi skal altså videre til det her lyserøde lilla slot, og det er slot 3, som der står der. Og jeg er lidt bange, for at være ærlig. Vi har lige oplevet ild i virkeligheden, og jeg glæder mig ikke rigtig til at se, hvad der er bag ved mig der. I det her diamantslot, jeg kan se TNT, så jeg håber virkelig ikke, at der er noget, der skal springe i luften. Et eller andet kanonslag. Nej. Okay, vi går herind nu. Okay, er I klar? 3, 2, 1, nu! Hey, hvad laver du her? Du må ikke være her. Jo, det må jeg sådan set gerne, vagt. Jeg skal ind i det der slot der, og der er ligesom ikke nogen andre indgange. Og jeg kan se, der er en dør lige der. Går du bare derind. Okay, tusind tak. Sådan der, så går vi herind. Hold da helt op. Okay, der er en kiste.
Ui, der er en minecart. Okay, så jeg tror, vi skal sætte den der, og så skal vi altså køre derop. Okay, er vi klar? 3, 2, 1, og go! Okay, kom så, kom så, kom så. Yes, sir. Oh, nej, jeg er rigtig bange, jeg er rigtig bange, jeg er rigtig... Nej, nej, nej. Julemanden. Undskyld, julemanden. Vi er altså i februar måned. Vi er ikke længere i december måned, så jeg tror, du er altså landet forkert med din julekane. Kan du ikke smutte et andet sted hen, så? Det er ikke rigtig jul mere. Det kan godt være, at det ikke er jul mere. Men ved du hvad, Emil? Jeg har brug for din hjælp. Og ved du hvad, du skal hjælpe mig med, hva'? Nej, hvad skal jeg lave? Du skal bygge et juletræ med de ting, der er i kisten ved siden af mig. What? Jamen, det er jo ikke jul. Okay, så gør jeg det. Hvordan kan vi bygge et juletræ ud af to blade og et stykke træ? Altså, er det bare sådan der så? Ja, lige præcis. Åh, nej. Nej. Jeg sidder. okay. Jeg har et juletræ her nu. fedt. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre ved den. Men skriv det i kommentarfeltet. Jeg tænker lidt, at jeg sætter den ned herover. Sådan der. Så står der et juletræ der i baggrunden. Og jeg tænker bare, at vi skal gå videre ind i spillet. Jeg håber ikke, at det næste det er lige så mærkeligt. Men noget siger mig, at det bliver rimelig slemt. Jamen altså, hvad dælen skulle jeg bruge et juletræ til? Var julemand? Altså, jeg må hellere gå ned. Og så skal vi altså over i det andet kæmpe store slot. Som jeg virkelig ikke glæder mig til. Hold da helt op. Vagt, vi står godt nok tæt. Jeg glæder mig virkelig ikke til at se, hvad der er herinde. Okay, er I klar alle sammen? Slot 4. Og så er der et håndtag der. Jeg håber ikke, at det hele springer i luften, når jeg trækker det håndtag der. Der er jo en vis chance, når der er TNT. Okay, jeg spiser lige den her. Er I klar til, at vi hopper derind? 3, 2, 1, nu! Hej. Kok Frederik? Halløjsa med dig, Emil. Hvad kunne de tænke dig at have at spise? Jamen, jeg kunne godt tænke mig... ved du hvad, var? Ved du hvad? Jeg vil gerne bestemme, hvad du skal spise. Nej. Ikke så noget klamt noget, please. Please. Okay, hvor skal jeg sætte mig? Det bestemmer du helt selv. Okay, så sætter jeg mig lige her. Sådan der. Hvad skal jeg så have at spise, kok Frederik? Jamen, du starter bare med at finde et franskbrød frem med Nutella på. Okay, så gør jeg det. Okay, nu har vi altså fundet Nutella-mad frem, som han sagde, at jeg skulle. Men jeg har lidt på fornemmelsen, at det ikke var det eneste, så vi skal lige høre, hvad det er, han har at sige. Så kok Frederik, så har jeg fundet en Nutella-mad frem. Skal jeg bare spise den, eller hvad? Ja, ved du hvad, du spiser den bare. Yay! Men du putter lige noget ketchup på. Ej, det er løgn. Jeg skal ikke putte ketchup på en Nutella-mad. Nej, please ikke sige, at jeg så skal spise den. Ej, du skal ikke spise den, Emil. Du skal æde den. Nej! Så nu skal jeg altså til at spise en Nutella-mad med ketchup på, og det kommer nok ikke til at smage særlig godt, men altså, lad os da bare gøre det. Ej, fy for den, men jeg skal altså synge det. Sådan der, så har jeg lige spist en Nutella-mad med ketchup på.